Men det, der er interessant, det herude, målgruppe, indsigten, altså hvad er det for nogle målgrupper lige nu, der performer? Det sådan der. Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag der kigge på Performance Max-kampagnen. Det er jo den her kampagnetype, som Google har lavet, og som fungerer helt fantastisk. Der er også en lang række af muligheder for at gå ind og optimere kampagnerne over sigt. Kampagnetypen er sådan, ja, kan jo ikke, det er jo ikke ny længere, den er over et år gammel nu. Der er faktisk rigtig mange, der ikke har brugt den endnu. Det er sådan, at tingene skal lige adopteres lidt ud i markedet. Det, den gør, den her kampagne, det er faktisk, at den tager brugeren helt fra topfondet, helt ned i bunden og får faktisk folk til at købe på dit site. Den bruger alle de kanaler, som Google har til rådighed. Det er Discovery, g -Ads, eller de her kampagner, der dukker op inde i Gmail en gang imellem. Det er kampagner på YouTube, det er Search, det er Display. Det hele den palette, som Google har, hvor man kan gå ud og fange en masse brugere derude i forskellige situationer. Og stille og roligt, man kan lære dem ned i din webshop og rent faktisk få dem til at handle. Jeg tænker, at vi hopper ind på computeren med det samme, så skal jeg vise dig, hvordan du får optimeret de her kampagner. Kom, vi går hen og kigger på det. Hvis det er sådan, du ikke har sat din første Performance Max kampagne op endnu, så skal jeg nok lægge en video her under, der fortæller alt om den her Performance Max kampagne. Det er en rigtig god kampagnetype, og den har faktisk tilbøjelighed til ikke at stikke af med budgettet, som rigtig mange andre af Googles kampagne i virkeligheden kan have, når vi kigger ind i det. Sætter man sin kampagne forkert op, for eksempel display, kan man op den værste kampagne til bare at stikke ind budgettet og bruge alle dine penge uden at levere en eneste action. Der er nogle forudsætninger for, at den her kampagnetype her, den rent faktisk kommer til at fungere. Jeg viser dig lige, hvordan de lige skal være på, på plads i din konto, inden du kaster alt meget over det, og så kan du også tage videoen under. og så kan vi lige kigge på, hvordan vi optimerer en eksisterende kampagne. Lad os prøve at kigge på casen en gang. Det, man skal sikre sig, når man arbejder med performance markedskampagner og Google i det hele taget, det er, at der er et konverteringspunkt, for eksempel et salg i en webshop. Hvis der ikke er et salg i en webshop, så har Google ikke, som Google kan måle på, så har Google at jo ikke noget, de kan måle på, og så kan du ikke rigtig bebrejde dem for, at de ikke leverer salget, fordi de gør alt, hvad de kan. For at sikre, at du får succes med din kampagne, det er jo det, de lever af. Jo flere kunder, du får, jo flere penge vil du lægge i butikken, jo flere penge tjener de. Sådan hænger det jo sammen. Så det er lidt et partnerskab, kan man sige. Hvor du skal fodre Google med information. Lad os prøve at kigge på, hvor du gør det henne. Det, der er afgørende for det her, det er, at du går ind under dine værktøjer og indstillinger, og så skal du huske at lave det, der hedder konverteringspunkter. Ind under konverteringspunkter skal du selvfølgelig have sat dit salg op, sådan så du måler, hvis det er det, du har, altså det er en webshop, du kører med, at der er et målepunkt herinde, der hedder salg, og nu er det i den her periode, det her har været kørt i, der er her køb i webshop, jeg har valgt at kalde det køb. Køb i webshoppen, det er en primær øh, handlingsoptimering, det vil sige, det er det, den skal optimere efter. Primært, og så kan man lave nogle sekundære mål, som man har lyst til at gøre det. Så kan vi sige her, at der skal være 27 konverteringer, og, eller, der har været 27 konverteringer, og de har så givet en omsætning på 4.976 kroner, og 70 søger i perioden her. Det er jo et godt tegn på, at tingene fungerer, så er der en anden hernede, som godt kan være primært af andre kampagner. Det er ikke i den kampagne her, hvor man kan putte noget i kurven. fordi, på det her webshop her faktisk leger lidt med, at der er en pop-up i kurven, som folk de så kan konvertere på, og så rent faktisk sende dem ved en, en browser men der er på en tab-kurs og sådan nogle ting. Det er et lidt eksperiment, men det vi skal være opmærksom på her, det er, at vi skal have vores konverteringspunkt lagt ind, sådan at vi kan registrere at køb og meget gerne værdien med, så giver det et meget bedre overblik. Kampagnen herude, den ligger jo her. Det er den eneste kampagne der kører på kontoen her lige nu, så det det er wide open. Det er sådan det ser ud. Kampagnen her er en uh, performance max kampagne. Og uh, det man selvfølgelig kan se her, det er den her fra kørt den 14 til den 20. november. Der er 27 konverteringer, det koster godt og vel. 2100 kroner, fordi de her 27 konverteringer. Det har så altså givet en gennemsnitspris på 77,70 kroner. Det er sådan set udmærket, fordi dækningsbedraget her er sådan set fint for de her produkter. Så det er udmærket. Lad os prøve at dykke et skridt længere ind i kampagnen her engang. Hvis vi kigger her på indsigt, så får vi et overblik over, hvordan kampagnen fungerer lige nu. Og øhm det, der er i, i kampagnetypen her, det er, at den har en, en meget fin konverteringsrate. Den har også en okay klikpris, så man kan se prisen ind. Det er jo sådan et overblik, det fik vi også før. Men det, der er interessant, det er jo målgruppe, indsigten. Altså, hvad er det for nogle målgrupper lige nu, der performer? Det er det, sådan det første, du skal prøve at kigge ind i. Er der nogle ting her, som der er der nogle målgrupper, som du sidder og prøver at targetere, som ikke rigtig giver noget konvertering? Hernede under, der har vi øh, Googles Kugels egen, kan man sige, overblik over det. Og øh, der har vi jo sådan set et ganske glimrende øh, overblik hernede. Lad os prøve at tage åbent den en gang og se, hvad der er for nogle søgetermer, som den har fundet, at der er en konvertering på. Der er noget forskelligt hernede over, vi lige kan få nogle tal på. Det er jo sådan set også ganske glimrende, men det, jeg synes, der er det mest interessante, det er den her nede, målgruppesegmenterne. Målgruppesegmenterne hernede, de fortæller dig, hvad er det for nogle segmenter, som du viser den her kampagne overfor. Lige nu er der nogle af dem, hvor du sidder og eksponerer og betaler for eksponeringen, hvor klikrater og effektivitet er væsentligt lavere end i nogle andre. Så prøv at kigge på den her en gang. Så vil du se her, der står noget med sokker. Den er, det er Googles egen øh, kampagne, faktisk. den har selv lavet den her målgruppe. Det er vigtigt, det er vigtigt når du kører de her kampagner på Performance Max, at du lige giver den 14 dage, 3 uger, med et rimeligt budget, 150 kroner om dagen, til at arbejde sig igennem det her, for ellers så får du data. Kampagnen her er relativt gammel, og har kørt nu i, tror tre ugers tid, så den har altså fået de her data, initielle data, man kan arbejde med. Hvis kigger på det, så kan vi se her, at der er lidt forskellige kliks dernede. Der er noget, der hedder dametøj. Der er en, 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 et indeks på 5,1 på den. Det er jo ikke særlig godt, den her på ligger på 62,4. Og det hænger lidt sammen med, at den her kampagne her, den sådan set har virket helt fantastisk til at sælge strømper. Og det her, det kan man også godt se her, det er sokker, der den har kørt primært med. Så har der været lidt undertøj, det er, fordi, der er nogle boxershorts med den her kampagne. Og så ellers, så er det sådan lidt, det hænger lidt dernede over. Hvis vi prøver at kigge på dem alle sammen, hvor det ligger derhen, så har vi noget bukser, det giver slet ikke nogen mening, hvis der er ikke nogen bukser på site, sportsudstyr giver heller ikke nogen mening, fans og drama på tv og sådan noget, og det, det er bare en interessebaseret målgruppe, som Google vil arbejde med. Det er jo sådan, når du sætter din kampagne op selv, at du kan selv give den nogle målgruppesignaler, og der kan vi altså, hvad er det for et segment, vi gerne vil ramme, og der kan vi begynde at kigge på det, nu har Google fundet ud af det her, det, det ser ud som om, det spiller, hvad har vi selv sat op i, i sin tid, det finder vi over under det, der hedder aktiv gruppe. Så jeg klikker på den anden gang, så kommer jeg ind på min kampagne her, og det, vi skal lægge mærke til nu, det er målgruppesegmentet. Hvis vi prøver at klikke på målgruppesignaler, sådan der, og vi lige åbner den op der en gang, så kan vi se her, at der er jo selvfølgelig noget med sitet, der er nogle besøgende, der er nogle forskellige ting. Det heroppe, det er jo noget, som har interageret med virksomheden tidligere. Det er jo meget fornuftigt, at du kører under remarketing på dem. Det er altid en god idé. Og så er der her dametøj, som, som da jeg satte den op, tænkte, jamen det er noget tøj og tilbehør, det er noget herretøj, og det er noget dametøj, som jeg prøver at targetere. Det er dem, der er i gruppen for der, og det er det, mit målgruppesignal til Google har været. Nu viser det jo ret, med ret tydeligt, at dametøj, det er i hvert fald ikke noget, der kan betale sig at køre ud i den her, så det skal bare lukkes ned. Herretøj, det kan måske godt betale sig, for der er stadigvæk en del trafik på den del. Så nu har jeg sådan set optimeret kampagnen. Jeg fjernede et af mine målgruppesegmenter hernede fra, og det er nok ikke lige det her, du skal sætte på. Dem, du kører med nu, det er fint. Vi sparer lige dametøj væk, og så trykker vi på gem hernede. Og så har vi faktisk et ganske glimrende udgangspunkt for at lade den køre igen en uges tid. Og så kigger vi igen på det her og ser, om det har ændret sig dramatisk. Det er måske en god idé at lige lave en note på det her. Det plejer jeg at gøre selv. Når optageren er fri for at lave en note. Men lige lave en note på, hvad det er for nogle ændringer, man har foretaget sig. Det er sådan set fint. Hvis vi går lidt tilbage til gruppen her hvad har vi ellers af muligheder? Vi har nogle kreative, som vi også kigger på, hvordan fungerer de lige i øjeblikket, hvis vi kigger på den, der hedder aktiver igen hernede. Så får vi her en, en masse tekstlinks ud, og en masse forskellige data, som vi faktisk kan bruge til rigtig meget. Hvis nu vi lige tager den en, en et skridt ad gangen, undersidelinks, nu er der ikke rigtig klikket på dem her endnu, og det nogle gange, så fungerer de ikke ret godt, og andre gange, så er der rigtig meget klik, klik, på dem, men når du sætter din kampagne op, så er det en god idé, når du har kørt et stykke tid, lige gå ind og kigge her og sige, er der noget her andet? Er der nogen af dem, der slet ikke konverterer? Hvordan har prisen været på det her? Der har så ikke været det eneste klik for dem her endnu. Så det er til at have med at gøre. Infodvidelser. Øh, lidt den samme historie. Er der noget pris, vi sidder og betaler for her? Som, øh, er der nogle ting, vi sidder og betaler for her, som ikke rigtig er noget værd? Nu er der ikke noget, man kan ikke ringe op på den her kampagne, for din webshop, der er ikke noget opkald som sådan. Kundemner, er der ikke noget. Ikke? Og så er det sådan at desværre, at vi i Danmark ikke kan sætte et prisparameter op. Det er lidt ærgerligt. Hvis vi klikker her, hvis nu vi har lyst til det, så ender vi desværre ud i, at dansk ikke er en mulighed. Og det er en lille bit smule ærgerligt, fordi udenlandske tests har vist, at det her med at sætte en pris på varen direkte ud og lave de her øvelser direkte i en performance markedskampagne faktisk fungerer rigtig godt. Jeg glæder mig rigtig meget til at dukke op på det danske marked, og så jeg håber, det sker på et eller andet tidspunkt. Så har vi den der promoveringer. Promoveringer er der, hvor du kan og lave nogle kampagner forløs. Nu, hvor den her video bliver optaget, jamen der ligger der så en enkelt kampagne her med Black Friday. Vi kan lige trykke på redigere engang. Den måde, det fungerer på, det er, at vi går ind og siger, er der en anledning? Der kan man gå ind her og lave en anledning up front. Der er ikke rigtig nogen anledning herinde, der hedder Black Friday, men man kan godt kalde det et eller andet herinde, og det er sådan meget amerikansk inspireret, af der er Det er lidt underligt, Black Friday faktisk ikke er, er Black Friday her. Lad os prøve at se en gang. Det var den så, så anledningen her, det er Black Friday. Så kommer nu ud i tag med Black Friday. Det var meget fedt. Så har vi et sprog, vi sætter ind. Hvad er det for en type rabat? Hvad er det for noget, der skal stå her? Jamen, er det en er det rabatbeløb? Er det op til så videre? Der er alle muligheder faktisk for at lave de her. Så kan man lave et emne, af Black Friday Sales. Det står her. Så har vi en landing page URL promoveringsoplysninger ved ordre over, eller hvis der er en kampagnekode. Man kan altså godt sætte en kampagnekode ind, en rabatkode ind her, hvis du for eksempel vælger at sige køb fri fragt i din webshop eller lignende, så er der altså nogle muligheder for at lave den øvelse her. Så kan du selvfølgelig lave en startdato og en slutdato, under det Black Friday, så der er meget naturligt, den starter den 24. november og slutter den 28. november. Naturligt for mig, i den måde, som jeg har valgt at gribe den her kampagne an på, for jeg er ikke så meget for at køre en helt Black Week. Det kan ikke rigtig betales webshoppen her, det, der bliver solgt webshoppen, det er basisvarer, som folk køber alligevel. Men man bliver nok nødt til at råbe lidt kor Black Friday. Folk forventer det også for at få trafikken til Black Friday, så det har gjort noget. Så det er muligheden for at gøre det. Det er muligheden for at lave de her promoveringer. Dem kan man jo lave foran os, og så kører de bare stille og roligt ind i en schedule derude, og man kan sidde og forberede det her i god tid. Det bliver tændt og slukket, og du skal ikke ændre på hele din, din kampagne setup, når du har med de her ting at gøre. Det synes jeg er faktisk er rigtig fedt. Det er en god måde at gøre det på. Lad os prøve at kigge lidt på den gruppe, der hedder fortegnelsesgrupper her. Fortegnelsesgrupper er faktisk de produkter, som du har liggende. Det er jo sådan, at en Performance Max kampagne, den kører med det produktfeed, du har for din webshop. Og det er også et det er også en rigtig god idé at gå og kigge på det her og sige, er der nogle underkategorier, er der noget i mit feed, som jeg ikke længere ønsker at køre med, er der nogle varer, som jeg simpelthen bare laver kliks på for den her kampagne, men det konverterer ikke. Nu er det jo sådan lidt, måske lidt rodet billede, lidt mudret billede, vi får her. Man kan se, der er noget her, der hedder alle produkter, og man kan klikke på plusset her, og så kan man faktisk gå ind under selve kampagnen og vælge øh, alle de produkter, man har liggende online osv. Og begynde at rode det her. Det vil jeg ikke mig at gøre, fordi jeg har allerede optimeret den anden. Men der er en mulighed for at kigge lidt rundt. Gør det. Det er ret simpelt at finde ud af, når du først kommer i gang med det faktisk. Men det man kan, det er, at man kan kigge på de enkelte produkter og sige, er der nogle produkter her, som jeg ønsker ikke at køre med? Og der har jo været et produkt her, for eksempel det er så pillet ud. Det er noget box shorts til mænd, jamen den har slet ikke givet nogen som helst kliks, eller nogen views, eller performet noget som helst, så den er blevet fjernet. Så er der andre kampagnetyper, eller andre kampagner nede af, som stadigvæk har en chance for at gå ind og levere lidt. Men det er en god at som sagt, at kigge ned over her og sige, men den her for eksempel, jamen der har vi noget her, den, det er noget, hvad er det for noget? Det er noget uldstrøm og halvløg, den har 16 kliks og har en gennemsnit øh, klikrate på, eller klikpris på 4 kroner 51 øre, og der har vi en pris på konvertering på 36 kroner og 9 øre, det er faktisk top nice, så det er en rigtig god kampagne, en rigtig godt produkt, der er liggende. Her der har vi også et produkt, der er så pillet ud, for den har bare fået views uden at konvertere, og hvis jeg udvider perioden bagud, så vil man kunne se en hel masse andre data, vi ikke gør her, så begynder det at blive lidt mudret. Men det, der er planen her, det er, at du går ind under det, og så kan du sætte produkter til og fra. Og det er også ret smart, hvis du vælger at køre nogle kampagne. Du kan se, at den her kampagne genererer rigtig meget salg på nogle af produkterne, og slet ikke noget salg på det andet. Det vil sige, at den leverer bare trafik, men den sælger ikke. Så det er en god idé at fjerne produktet og koncentrere sig omkring de varer, de produkter, du er liggende i dit feed, som rent faktisk konverterer på din webshop. Det er et rigtig godt sted at gå ind og arbejde med de her ting. Det er faktisk super vigtigt at gøre det på den måde. Man kan også gå ind under produkter, og så vil du få produkt overblikket her, men her kan du kun se produkterne, alle de produkter, der er i dit feed. Her kan du ikke vælge det til og fra. Det kan du så gøre op under den, der hedder øh, fortegnelsesgruppe, og så kan du gøre det herinde. Så har vi jo selvfølgelig også selve, hvordan gruppen den ser ud. Den består jo af nogle billeder og nogle forskellige aktiver. Dem kan vi også ændre på. Der er rigtig mange ting i den her kampagne. Vi kan gå ned og trykke. Man kan faktisk også gå til produkterne fra som vi er. det. Det er det samme. her hernede er det samme, som, som det var det andet sted. Lad os bare tage den her redigere aktiver en gang. Aktiverne, det er det, du kender fra din kampagnetype, ligger hen. Der har du billeder, du har tekster, du har logoer, du har videoer. Og her kan du gå ind og rette det hele, hvis du har lyst til at gøre det på den måde. Men hvilke ting skal du så rette i din kampagne? Er det alle dine kreativer, Er der nogen, der fungerer bedre end andre? Hvor finder man så den information hen? Er der nogle tekster, der fungerer bedre end andre tekster? Det gør man hernede ved at trykke på den, der Se Info. Og så får vi faktisk et overblik her over kampagnen. Hvad det er, der fungerer, og hvad det er, der ikke fungerer henne. Og øh Desværre har kampagnen her ikke kørt længe nok til, at vi får ret meget data ud her. Vi kan ikke se, om den er effektiv. Det er simpelthen ikke tilgængeligt. Man kan selvfølgelig vælge her at sortere på det, men det er alt sammen ikke tilgængeligt. Men det vil det komme over tid, og efterhånden, som du kan se hen, om den performer godt eller skidt, det er simpelthen et tegn, en, en tekst, en tekst en label eller anden. Low betyder selvfølgelig, at den performer dårligt, og så kan man stille og roligt sidde og bytte sin kreativ ud, og også lave nye tekster, og det gør du på samme måde, som du har gjort alle de andre gange man kan trykke på blyanten her, og så kan man hoppe direkte over i sin kampagnetype over, og så kan man ændre på tekster og billeder og hvad man ellers har lyst til at ændre på, ligesom du kender det, når du sidder og skal oprette din kampagne, når du laver din Performance Max kampagne. Det var sådan, du gør, når du skal sidde og optimere din kampagne herinde. Der er selvfølgelig en, øh, en risiko for, at man kommer til at sidde og lave en fejl, og man kommer til at fjerne noget, som kørte rigtig godt. Men det er altså bedre at sætte sig ned og optimere sine kampagner. Og så gør det ikke hver dag. Det er tåbeligt. Man skal aldrig optimere sin kampagner hver dag på Google. Google Ads skal have tid til at arbejde den nye informationer, man har givet den. Så min klare anbefaling er at gå ind maksimalt en gang om ugen, helst en gang hver 14. dag, bevare roen 10 dage, kig på resultatet, lad den arbejde, Vi den tænkte du har givet den, Find ud af, hvordan det ser ud med din kampagne. Stille og roligt arbejde dig frem, og på et eller andet tidspunkt sende ud en kampagne, hvor du har et overskud, eller hvad din strategi nu er. Spørgsmålet er, om du har en strategi, hvor du gerne må sætte lidt til på første salg. Det kan også være, at du har en strategi, der hedder, jamen dybest set, så skal jeg bare lave et nul, så jeg er jeg godt tilfreds, så køber en kunde, det koster mig sådan set ikke noget, fordi bare så længe det er et nul, skal jeg nok lave gensalg på dem. Det er sådan rimelig vant til at gøre i den her webshop, hvis det er det, du arbejder med, og så er det jo så, hvis du sidder og arbejder med nogle produkter, hvor gensalgsfrekvensen er meget lav, og du er nødt til at tjene penge første gang, jamen så skal du selvfølgelig holde øje med din kampagne endnu mere, end du gør med alt det andet, virkelig optimere endnu mere, og være rigtig skarp på at tjene penge, når folk de kommer ind på din webshop. Det var, dagens, det var dagens gode råd herfra. Jeg håber, du kunne bruge det her til noget. Hvis du sidder og har et spørgsmål, så er du hjertelig velkommen til lige at droppe det i en kommentar under videoen her. Og så er det jo selvfølgelig også sådan, at der ligger en video, som sagt, nedenunder her, hvor du lige kan tage en, et kig på den, den dukker også op her i de to kasser er lige om lidt, der dukker en video op, hvor du kan se, hvordan du sætter sådan en performance max-kampagne op, helt forbunden hvor jeg sådan går lidt mere til bid, og tager den ikke optimeringsdelen, men den første del, hvordan sætter der kampagnen op, hvad skal jeg være særlig opmærksom på, når jeg sætter det op, hvorfor er det en god idé at køre en performance markedskampagne og lidt tips og lidt tricks den vej rundt. Håber du kunne lide videoen, du er hjertelig velkommen til lige at stikke videoen. et like, tryk på abonner tryk på klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Vi ses, ha' det godt så længe. Hej!